Hej og velkommen til Hillemors Have. I dag havde jeg tænkt mig at vise jer en meget simpel ting, som jeg ofte får rigtig mange spørgsmål om. Og det er præcis hvordan jeg hælder mine tinkturer om til de her pipetteflasker, som jeg altid anbefaler at man bruger, når man skal dosere sin tinktur. Det som jeg vil omhælde i dag, det er tinktur af kruset skrabbe, og vi er rigtig tidligt på foråret endnu, så det er lidt svært for mig at finde nogle rigtig gode eksemplarer. Men det her er de helt små spirende blade, og sådan her ser frøstanden ud. Det bliver de her meget, cirka så høje røde frøstande, hvor at man faktisk også kan bruge selve frøene. Men hvorom alting er, så det jeg har gravet op i efteråret, det er rødderne fra de her krusede skrabbe. Og faktisk kan alle skrabbearter, dem der hedder Romex, de kan bruges. Det jeg bruger det til, det er til at øge jernoptagelsen. Undskyld, jeg har lige en kat. Det er til at øge jernoptagelsen i min krop, sådan at jeg bedre kan udnytte det jern, der er i min kost. Og det er fordi, at jeg har lav blodprocent, så mange af jer måske ved, hvis I har set nogle af mine andre videoer. Jeg drikker jo også de her infusioner dagligt, hvor brændnældre er en af dem. Så det gør faktisk, at min krop bliver endnu bedre til at optage den jern, jeg så får. Jeg har gravet rødderne op i efteråret, og så har jeg vasket rødderne og snittet dem i små stykker. Så er de lagt i et glas og overhældt med mindst 60% vodka. Og så får det altså den her enormt sorte, brune, snaske farve, som ikke ser særligt tiltalende ud, og som farver som død af helvede. Så vær forsigtig, hvis I har et hvidt køkkenbord. Nu er jeg så heldig, at min mand han har adgang til sådan nogle pipetter ude på sit arbejde, sådan nogle indgangspipetter. Så dem har han venligst foræret mig et par stykker af. Og så er det altså virkelig simpelt. Selve plantematerialet, det bliver nede i glasset, og det gør det i al den tid. Jeg siger det faktisk aldrig fra. Og så er det så simpelt som at suge det op og hælde det over. Og det skulle man jo ikke tro var nødvendigt at vise på en video, men nu er det rigtig dejligt. Nu er der nogen, der spørger, så kan jeg bare sige, se her. Og i pipetten kan man jo også tydeligt se farven på den her væske. Og jeg tager cirka 25 dråber hver morgen, sammen med nogle andre tinkturer, som jeg også tager dagligt. Og det gør jeg altså sammen med mine brændenældeinfusioner, at min blodprocent ligger meget fint på omkring 8. Og så højt kan jeg slet ikke få den ved sådan nogle kunstige kosttilskud. Så det er jeg generelt meget tilfreds med. Nu kan du så godt være, at du sidder og siger, ja, det er meget vel, men jeg har altså ikke adgang til de her fancy pipetter. Men så har jeg lige taget lidt med hjemmefra. Så kan en helt almindelig køkkensil altså gøre det sammen med en lille skål. Og nu er det bare for illustrationens skyld. Så er der altså ikke meget andet i det, end at hælde over. Og så har du væsken lige klar til at hælde op. Havde det nu været et plantemateriale, ja undskyld, men jeg hælder det tilbage igen, fordi jeg kan godt lide, at det bare får lov at ekstra stå og koge. Og sådan et glas holder for mig cirka et år. Men jeg vil helt sikkert lave noget igen til efteråret. For det er rigtig effektivt. Og så nemt. Og de her krusede skrabber, de vokser jo, jeg var lige ved at sige fandme, men nu er det min video, så det må jeg gerne sige, hvor som helst og alle vegne. Så heldigvis er det en plante, der er super nem og tilgængelig. Det tror jeg egentlig var det. Nu er tinkturen hældt op på en flaske, så det er nemt at dosere for mig. Når jeg så tager det, at det farver altså også glasset helt forfærdeligt, men pyt nu med det. Så er det bare at trykke på hætten og suge væsken op. Og jeg har så prøvet at stå og tælle og se, okay, hvis jeg trykker hætten helt fuld, hvor mange dråber er der? Og det svarer cirka til 20 dråber i de her små pipetter. Så jeg ved, jeg tager sådan et squeeze, sådan en fuld pipette hver morgen. Og det er altså fint til mig.
Så jeg håber, at det var svar på nogle af jeres spørgsmål. Og ellers så vil jeg bare ønske jer et rigtig fantastisk dejligt forår. Nu begynder alting at spire og gro, og der er masser af muligheder for at komme ud og lave en masse spændende urtemedicin. Og hvis ikke du kender min hjemmeside, så læs endelig med og følg mig på Facebook og måske Instagram og blive inspireret til, hvordan du selv kan blive klogere på urtemedicin og komme ud og forbinde dig til den her skønne, dejlige jord, som vi alle sammen bor på. Ha' det rigtig godt så længe. Hej.